Yo alle sammen, velkommen til endnu en tidlig lørdagsvideo, hvor vi selvfølgelig som altid skal kigge på den nye promo, som den her uge er Centurion-promoen. Og jeg vil sige, at jeg synes, den her promo den ser ret vild ud, specielt fordi de har givet så mange top-tier icons nye kort. Icons, hvor det nærmest kun er under 1% af alle spillere, der har råd til dem, så har de altså givet dem et endnu bedre kort. Det skal vi ind og kigge på. Der er selvfølgelig også nogle kort, der er mere sådan affordable end andre. Så smid lidt like, hvis I stadig godt kan lide de her videoer. Også selvom at de nu ser ud til mest at komme ud om lørdagen. Det er egentlig fordi, jeg mest streamer fredag aften, så jeg har ikke rigtig tid til at lave den der. Men jeg håber, I kan lide dem. Smid et like, hvis I kan. Og her har vi altså spillerne en lille smule irriterende, at iconsene ikke er her. Så dem må jeg gå ind og finde manuelt bagefter. Men vi starter et virkelig dårligt sted. Munja ind fra Athletic Bilbao, som vel har et... ikke et særligt godt kort. 84 pace, 85 passing, 88 dribling lyder okay, men resten er ikke noget at råbe for. Han har dog 4 stjerne skills, 3 stjerne weak foot, men når jeg kigger på kortet, så vil jeg ikke vide, hvor jeg skulle spille ham henne. Fordi jeg synes jo, at Munja Inde, han er sådan en kantspiller, offensiv midtbanespiller, men han har altså kun 77 i shooting, og han har 54 defending, 83 fysik, eller 63 fysik, hvilket vil sige, at han kan heller ikke spille sådan en central midtbanespiller. Så jeg tror, at mit bud må være, lad være med at købe det kort her. Jeg ved ikke, hvor man skulle spille ham ind. Så har vi Pop fra Wolfsburg, en spiller, som de fleste af os nok har pakket en del gange allerede i år. Og hun er blevet opgraderet en lille smule. Hun har fået plus 7 i pace. Det gør vel, at hun er sådan, i hvert fald lidt mere brugbar end i forvejen. Og så plus 3 shooting, plus 2 i alle andre stats. Hun går dog kun for 62.000, hvilket jeg gætter på, at sådan... Det er måske ikke foderpris, men det er sådan nogenlunde foderpris. Hun har 60 stjerner skills, hvilket er lidt øve, men så hun til gengæld 5-star weak foot. Så hun er nok sådan kvindernes version af Harry Kane eller Lewandowski. Det der lidt smålangsomme angriber, som dog er rigtig, rigtig gode i shooting. Og så har hun finesse shot som Playstyle Plus, hvilket er super, super OP. Så skulle man have lyst til at bruge hende her, så give it a go. Og så kommer vi til en af de store, nemlig Giotto fra PSG. Og hun koster 300k, og hendes normale kort... 86 rated, koster 22k, okay, jeg troede faktisk, hun kostede en lille smule mere, men hun har altså et rigtig fint kort, næsten hullet game, mangler lige en lille smule shooting, hun mangler også både skills og weak foot, men som en central midtbanespiller, hvis man får hende låst, skal jeg lige huske at sige, så ser hun altså rigtig, rigtig fin ud, relentless playstyle plus, og rigtig fine stats, som sagt, hun ser rigtig fin ud, hvis man får hende låst, men jeg synes 300k, det er lige spicy nok for sådan et kort her, specielt fordi 80 pace, 76 shooting, noget af det vigtigste, resten af statsene, kan man finde på andre spillere, der koster mindre, synes jeg. Så Giotto, hun er et go, men ikke køb hende. Og så til den helt store stjerne på holdet, det er selvfølgelig Marcus Rashford. 2,3 mil koster det kort her. Og i forhold til hans guldkort, der har han fået plus 3 i pace, plus 5 i shooting, og plus 3 og 4 i alle de andre stats. Det her kort, det er fuld. Den er vanvittig. Det er nok på min top 1 liste over spillere, jeg gerne vil prøve lige nu. Førhen var det Luis Diaz, det her nye Europa League special kort. Nu er vi altså på Rashford. 5-star skills, 3-stjerne weak foot, playstyle plus, power shot stadig. Okay, de kunne godt have givet ham noget andet, men de har til gengæld ikke givet ham særlig mange normale playstyles. Technical flare, quickstep, altså ingen trivela, ingen finesse skud, så det er måske noget af det, der holder ham en lille smule tilbage. Men udover det, så alt andet er sindssygt. De perfekte work rates, high-low, god højde, gode animationer, det har han bare på hans guldkort. Så det her kort, nok et af de bedste, du kan finde i spillet lige nu. Der er vi Pedri fra FC Barcelona. Han har det igen med, ligesom mange af de andre små midtbanespillere, og mangle en lille smule fysisk. Og det er jo ikke fordi, de har givet ham nogle ekstra centimeter, eller noget ekstra muskel, men til gengæld har han fået rigtig, rigtig fine stats. Han har fået plus 4 og 3 i alting. Og det er altså også derfor, at han nu koster 300k. 4 stjerne skills, 5 star weak foot har han ikke. Han har 4 stjerne weak foot, det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg sagde. Playstyle Plus, der har han tiki-taka. Den må jeg indrømme, det er første gang, jeg ser den. Den ved jeg ikke rigtigt, hvad det betyder. Executes difficult first time ground passes with even greater accuracy. Using back heels when contextually appropriate. Short distance ground passes are exceptionally accurate. Okay, så det er egentlig bare, at han... lykkes med flere af de her små korte afleveringer. Det er også fair nok, det er jo det, som Barcelona-spiller og Pedri er rigtig, rigtig gode til. Igen 300k for det kort her. Det var ikke noget, jeg ville betale. Han kan selvfølgelig godt spille en CM eller en CDM på grund af hans defending og fysik stats, men jeg tror, han kommer til at være i problemer på grund af hans højde. En, der ikke får problemer med højden, det er Robert Andrich fra Bayer Leverkusen, og det ligner lidt, at Leverkusen bliver sådan nogle darlings i år, synes jeg, i forhold til spidsekort. Allerede nu rigtig, rigtig mange forskellige spidsekort til Leverkusen-spillerne. Ikke 80 i alle stats, men i de midt-70'erne, høje-70'er på alle statsene, minder rigtig meget om det her Palacios-kort, man kunne grind sig til i sidste uge, og jeg er sikker på, at du kan smide de to på midtbanen, og så skal de egentlig nok gøre et rigtig, rigtig fint job. 60 stjerne skills, 4 stjerne weak foot, ingen playstyle plus, til gengæld 5
playstyles, men hvor to af dem, det er shooting playstyles. Det har jeg måske ikke brug for på min CDM. Det skal jeg selvfølgelig ikke bestemme. Men jeg tror, han er en rigtig fin 6 arm her, og han er kviksalgspris. Så skulle man have lyst til at prøve ham, så kan man ikke rigtig tabe noget på ham. Der har vi Moses Simon, og der er noget, der er rigtig sjovt ved det her, venner. Fordi prøv lige at kigge på det kort her og se på prisen. 20k koster ham her. Hvis du i stedet køber hans sølvkort og går ind og opgraderer ham i den her nye Evolution. By the way, jeg kommer til at lave en masse shorts og en masse TikToks her i løbet af weekenden omkring de nye Evolutions og sådan noget. Så husk at følge mig ind på TikTok, eller ja, se min short video, det må jeg også gøre. Så kan man altså få en 84 rated Simon, som har bedre stats end det her kort og er billigere. Så lad være med at gå ud og købe det her kort til dit hold. Det må simpelthen... Jeg forstår slet ikke, at han er 20k. Jo, jeg gætter på, det fordi han er 83 rated, så det vil sige, at folk pakker ham ikke fra deres player picks i VL. Men til gengæld så får han også 5-star weak foot i den her, hvilket er ja, virkelig, virkelig grineren. Så lille fejl af EA, tror jeg, at smide den her Evolution ud samtidig med det her kort. Så jeg vil egentlig ikke snakke så meget om det. Pointen er, hvis du vil have et godt Moses Simon kort, så skal du gå ind og lave Evolution. Og endnu en af the big boys, det er selvfølgelig Ferland, men de som har fået det her sindssyge kort. 95 pace har han altså, plus 3 i forhold til hans guldkort. Så har han fået plus 3 i fysik også, så han nu er 89. Og så har han altså 80 i både passing, dribling og defending. 4 stjerne skills, lidt ligegyldigt, men stadig fedt at have på en bak. Og 5 star weak foot. Der er ingen tvivl om, ham her er den klart bedste venstreback i spillet nu. Ikke rigtig nogen playstyles, der sådan er sindssygt gode. Han er rapid, han har block, hvilket jeg tænker også er en god ting, og så flere. Han kunne godt have fået nogle flere playstyles, men det ville også gøre ham næsten alt for OP. Han koster altså også 1,1 mil, venner, så ja, jeg skal ikke kunne sige, om han er coinsene værd. Det gætter jeg jo på. En venstreback, det skal man nærmest aldrig bruge 1,1 millioner på. Men igen, hvis du pakker ham her låst, så får du den bedste venstreback i spillet. Og Tomori fra AC Milan har også fået et Centurion-kort med 87 pace, som kun er plus 1 i forhold til hans normale kort. Så har han fået plus 3 og 2 i alle de andre stats. Så jeg vil sige, prisen på Tomori her er måske lige en anelse for høj i forhold til, hvad den burde være. Han har heller ikke nogen playstyle plus, han har kun 3 almindelige playstyles. Fin højde dog, 2-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, alt det, som forsvarsspillere skal have. Men han burde ikke koste mere end 200k, har jeg lyst til at sige. Altså 5 gange så meget som hans guldkort, når han nu kun har fået det, der er relevant for en forsvarsspiller, hvis vi skal være 100% ærlige. Plus 1 i pace, plus 3 passing, plus 2 defending, plus 2 fysik. Det betaler du altså ikke næsten 10 gange prisen for. Så for mig, Tomori, stort, stort no-go, men igen, låst, fin spiller. Og så kommer vi altså til det her fuldstændig vanvittige icon-kort. Hulit har allerede 4 uger inde i spillet fået et nyt kort. EA, de har været så meget med, og nu er der ikke baby, der er ikke middle, der er ikke prime mere. Nu er der kun deres ene kort. Men så kunne hjælpe med, om de ikke giver Hulit 90, som måske 1% af spillerne derude har råd til i forvejen. Og så giver de ham et kort, der næsten er dobbelt så dyrt. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt. Men ingen tvivl om, at han er absurd god, Hulit. Altid bare hans 90-rated kort. Et af de bedste kort i spillet. Hvert år har været det de sidste, jeg har lyst til at sige, 6-7 år. Så der er ingen tvivl om det her kort. Måske det bedste midtbanekort i spillet lige nu. Jeg kan i hvert fald lige on top of my head ikke komme på nogen kort, der skulle være bedre. Så ja, jeg ved ikke, hvad EA laver. Jeg ved ikke, om det her det er noget, de vil blive ved med at gøre hele året med at give icons kort i de forskellige promoer. Men så kommer vi i hvert fald til at se nogle ret gode icons i løbet af året. Og endnu et af de kort, det er selvfølgelig Jairzinho. Han fik sit, hvad var det for et kort, han havde sidste år? Foot Birthday, tror jeg, som var ekstremt godt. Og det her kort, det ser jo også rigtig, rigtig godt ud. Han koster kun en lille smule mere end hans normale, men det er så fordi, han kun har fået plus 1 i de fleste stats, og så plus 2 i et par enkelte. Men 92 pace, 90 shooting, 91 dribling, det viser altså også, at han er absurd god. 5-star skills selvfølgelig, 4-stjerne weak foot, top, top tier icon kort. Så har vi Koeman, som, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, han har jo rigtig, rigtig fine stats, men jeg synes bare, han har noget med aldrig rigtigt at være så god, som hans stats viser i selve spillet. 3-stjerne skills, 3-stjerne weak foot. Det gør en lille smule, hvis man vil spille ham på den centrale midtbane, fordi det kan man jo egentlig godt med de stats her. Selvfølgelig er han CB, men hvis du har lyst til at bruge ham på den centrale midtbane, så kunne man altså også godt det. Jeg synes egentlig, at hans pris passer ret godt til, hvordan jeg synes kortet ser ud. Han har dødbolds plus i PlayStation Plus, hvilket gør, at du sparker alle frispark ind, hjørnesparkene bliver mere præcis og alt sådan noget der. Så rigtig, rigtig fin playstyle til ham. Ja, give it a go, hvis man skulle have lyst til det. Selvfølgelig kan han også godt spille CB, men han mangler måske lige et par centimeter, 1,81 høj, i forhold til mange andre centerbacks. Så har vi Gattuso, Benyas yndlingsspiller, som vi nok bare må sige, ikke rigtig ligner noget sådan sindssygt godt. Er det ikke det, vi skal sige? 119k, jeg tror ikke, jeg vil give over 100k for, det her kort. Hans normale kort, hvor det er, han kun har fået plus 1 eller plus 2, koster altså kun 77.000. Han har 2-stjernet skills, 3-stjernet weak foot,
63 i shooting, 75 pace, 70 i passing, 71 i dribling. Hold jer langt væk fra det kort her, venner. Han har Relentless i Playstyle Plus. Det er måske det eneste gode ved det kort her. Selvfølgelig hans defensive stats er udmærket, men du må ikke spille en midtbaneposition på sådan en som ham her. Det er han simpelthen ikke god nok til. Så har vi Kelly Smith, som også har fået et nyt kort, og det er faldet en del i løbet af i går. Igen, fordi jeg tror, at grunden til, at sådan et kort her, det ser jo rigtig fint ud. Grunden til, at det ikke er dyrere, det er fordi hendes normale kort her, det ligner rigtig, rigtig meget. Igen, så snakker vi plus 1 i 4 af statsene, og plus 2 i 2 af dem, som ikke rigtig gør den store forskel. Så vil man hellere spare, ja hvad, 250k, og så købe det lidt billigere kort. Men hun har altså 89 pace, 91 shooting, 86 passing, 91 dribling og 78 fysik, kombineret med 4-stjerne skills og 4-stjerne weak foot med dødbolds plus som Playstyle Plus. Generelt bare et sindssygt godt kort. Det er da også et kort, jeg gerne vil tage, hvis EA lige kommer og sagde, hey, vil du ikke have det her Smith-kort? Jo, tak. Rigtig, rigtig fint kort, også et af de bedste på den her promo. Ja, og mere er der ikke at sige til det. Og det sidste icon, der er kommet ud, det er Wayne Rooney. Og igen, så må vi bare indrømme, at de her kvinder, de er en lille smule billigere. Fordi det her kort, det ligner fuldstændig det Smith-kort, vi lige har kigget på. Udover Smith har 4-stjernede skills. Og alligevel så er Wayne Rooney været 200k dyrere. Så jeg vil 100% anbefale, skal man have et icon af de nye, man skal prøve et eller andet, så vil jeg bestemt gå med Smith over Rooney. Men han har også rigtig, rigtig fine stats, 89 pace, 91 shooting, 87 dribling og 88 fysik. Igen, det her med de 3-stjerne skills, det ødelægger jo rigtig meget for mig. Det betyder ikke, at det behøver at ødelægge noget for jer derude. Men ja, jeg vil ikke prøve Rooney. På trods af, at han har powershot i Playstyle Plus, og så har han altså både finesse, han har chip, han har trivela. Så alle de forskellige skud Playstyle har han altså som ganske udmærket kort også her om Rooney. Og hvis vi går herover på min Playstation, så kan vi se, at der er kommet en Ødegård SBC ud, som ser rigtig, rigtig spændende ud. Den vil jeg ikke forklare så meget om nu, fordi at jeg laver igen en short video og en TikTok med ham. Til gengæld så synes jeg 100%, vi skal snakke om Danilo Pereira. 75 hurtighed, 77 aflevering, 79 dribling med 86 i forsvar, 89 fysik. Fuldstændig gratis udelukkende ved at grinde boys. Gode workrates, rigtig, rigtig fin sex, og det eneste du skal gøre, det er at spille lidt enten Squad Battles, Rivals, Champs med nogle League Arn-spillere. De fleste kommer nok til at få den her automatisk, fordi at de alligevel har sådan Hakimi, Mbappe og sådan noget der. Men igen, fint gratis kort, man kan få. Og det var altså alt for den her video, venner. Utrolig spændende promo. Jeg håber på at få lov til at pakke nogle af dem på et eller andet tidspunkt. Men som altid, hvis I har lyst til at flex jeres packlog, skriv lige ned i kommentarfeltet, om I pakkede nogle af dem. Husk at smide et like på videoen, subscribe til kanalen, hvis du er ny herinde. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.